FIFA 19. Jeg har legit ikke spillet det her spil i, jeg vil skyde på, næsten et halvt år. Og hvis jeg endelig har, så har jeg rørt det meget kort og faktisk ikke spillet en eneste kamp, kun lige lavet squad building challenges. Men nu er det altså tid, jeg kunne ikke lade være med lige at prøve klokken. Klokken er helt seriøst, klokken er 4:45 om morgenen, og det er forresten sindssygt varmt. Men helt ærligt, jeg har bare savnet det et eller andet sted, og selvom jeg vil altid kritisere FIFA 19 for at være et forfærdeligt spil, så tænker jeg altså, lad os prøve det. Selvfølgelig starter vi lige ud med at skulle downloade en opdateringsfil. Jeg tror sådan, min opdatering, den fil jeg har, det er et helt andet spil. Og jeg har også en systemsoftware, det vil sige, jeg har faktisk ikke engang haft tændt min PlayStation, lige siden jeg spillede FIFA sidst. Nå, men vi ses om 30 minutter. 6.5 hours later. Og vi er inde. Det sagde hun også i går, ikke? Det skal lige siges, jeg havde heller ikke mere PlayStation Plus. Jeg har købt en måned. Kun fordi jeg vil lave den her video her, og forhåbentlig også flere. Det vil være lidt synd, at jeg købte en måneds PlayStation Plus, lavede en video og tænkte, nej, nah, fuck it, det vil være penge at vente ud. Men forhåbentlig er noget, der kunne holde ved, men det er bare lige for at minde jer om, hvor committed jeg faktisk er til den her video. Jeg elsker også bare, hvor kedelig min rekord er. Jeg har aldrig spillet så få kampe i Ultimate Team nogensinde før i år. Jeg synes, det siger rimelig meget. Men hey, altså lad os egentlig bare gå igennem klubben, fordi jeg har lavet nogle, jeg har lavet SBC sådan her der. Jeg fik faktisk ham her, jeg pakkede ham her, Team of the Season. Både han går ikke rigtig for noget, men altså hey. Mit hold, det ser sådan her ud. Jeg tror, jeg skiftede in-game til 4-2-2-2, hvor jeg havde Lacazette og Aubameyang op foran, og så Lucas og Sané på kant, eller på offensive midt. Men altså, det er jo ikke et dårligt hold. Vi kan også se nogle af de spillere, jeg har på bænken, for eksempel Dembélé i Champions League-versionen. Jeg tror egentlig også, hvad har jeg ellers? Okay, jeg har, okay, det var faktisk lidt shit, det jeg havde. Det var faktisk meget, meget shit. Jeg må da have et eller andet, nogle låste kort måske. Ja, okay, ikke meget bedre. Men altså, så vidt jeg kan forstå, så er der kommet sådan mange ting, der har været Team of the Season nu, kan man sige. Der er alle de her squad building challenges. Det kunne faktisk være meget sjovt at lave nogle af dem på et tidspunkt, men altså, så committed er jeg heller ikke til spillet endnu. Men der er nøglekampe, og hvis der er noget, I ved, jeg kunne rigtig godt lide at lave på min kanal, så var det bare en omgang kedelige nøglekampe. Men hey, okay, hvorfor ikke? A few moments later. Og derfor. Okay, to be honest, det var kun den første pakke. Der er sådan set fire endnu, og det har været den dårligste pakke af dem alle sammen, så forhåbentlig får vi noget bedre. Premium guldpakke, heller ikke det bedste, du ved, men heller ikke en walkout. Jeg mener i hvert fald ikke, det er en walkout. Det der, jeg mener, at man kan se det på en bestemt måde her. Ja, well, det ser ud til, at vi fortsætter med at få de lidt dårligere pakker. Lad os steppe det op. Jeg har en lille stjernespillerpakke guld her. Jeg ved ikke, hvor god sådan en pakke her egentlig er. Men lad os se. Det der, det lignede sådan, det ser ud, når det er en walkout. Eller er det bare mig? Det ligner en... det ligner... Oh, Mane! Okay. Er det en walkout? Det er det. What the hell? Okay. Så sidder jeg bare her sådan... Nå, jeg ved ikke rigtigt, at det der er en walkout. Og så kommer han bare frem der, Mane. Da der stod venstre ving fra... Er det Senegal, han er fra, så troede jeg, det var Balde fra, hvad er det, Villa eller Inter, han spiller nu, hedder det. Men så kommer Mane bare gående frem mod af ingenting. Han går da sådan for en okay chat, så vidt jeg ved, siger jeg, og jeg har ikke logget ind på fod i et halvt år. Ja, 14,5 er der budt, det er sådan 15k, måske kunne man godt få for ham. Det der er faktisk rimelig fornuftigt. Og vi har endda to pakker endnu. Vi har først og fremmest sjældent elektrumspiller pakke her. Lad os se, om vi kan fortsætte stimen. Det der, det ligner så ikke, at det er en walkout, så vidt jeg er med. Nu skal jeg bare lige være helt sikker. Det er i hvert fald lidt bort. Spansk målmand. Du ved, når det er en spansk målmand, så er der nok ikke. Så er det nok ikke så godt. Men det er trods alt Iker Casillas. The Legend. Sidste pakke. Lad os da hul på den. Stjernespiller guldpakke hedder det. 45k pakke plejer at være lidt godt, men ikke nogen walkout, så nok ikke så godt igen. Vi får i hvert fald lidt bort. Brasilien. Centerback. Det kan være hvad som helst. Det ligner en Marquinhos. Det er det også stadig 85 rated. Trods alt rimelig fornuftigt, kan man hvis godt tælle sig at sige. Der kan være, der ligger sådan noget skjult, nogle skjulte goder rundt omkring i pakken. Nej, det gjorde der ikke. Men stadig Marquinhos, jeg ved ikke, hvor meget han går for. Ikke fordi jeg tænkte mig at tjekke det, men altså, stadig rimelig godt. Nå, men så fik vi jo lavet det. Jeg skal lige se mit hold, jeg brugte. Okay, nu brugte jeg så, well, jeg smed så, hvad hedder han, Rüdiger ind i en squad building challenge. Jeg tror bare, vi kan vel sagtens bare smide Bailey ind. Jeg kan godt lide, at jeg sidder og overvejer, om jeg kan smide Bailey ind, og det er bare sådan et fuldt Premier League hold, der er rundt omkring ham. Det er bare sådan, Krause, come on. I mean, det kunne være meget sjovt at tage en footkamp egentlig. Selvom jeg, well, det siger jeg nu, og bagefter så siger jeg,
Det var den værste idé nogensinde. Men hvorfor ikke? God fucking damn it. Oh my... What the fuck? Oh my god. EA? Er I seriøse? What is this? Gerard Prime ligner det? Iniesta SBC? Torres SBC? Og så bare fuld team season rundt omkring. Det var måske en meget dårlig idé. Ah, fuck. Jeg pusher for højt op der. Dumt af mig. Gerard, please. Have mercy. Please ikke gør noget. Oj, what a tackle. What a tackle. Okay, vi har... Kan vi komme ikke med den? Tak. Meget overdramatisk, at han lige kaster sig efter den bold der. Jo! Man pauser ikke længere, når man har bolden. Den skal ud og spille først. Det var så heldigt, at han gjorde det alligevel. Jeg skulle helt glemme at lave min holdopstilling om. Så kører vi. Ui! Ja, vi ser ham! Det var... Den skulle så lige have lagt den. Okay, hvorfor ikke? Okay, det er ikke dårligt. Oh, ja. Og vi ser ham. Lukas, masser af pace i fødderne. Hvordan afslutter man? I hvert fald ikke sådan der. Oh, det er ikke dårligt, vi vinder den der. Kan vi finde ud af den måske? Lukas, ud på kanten. Okay, han propper. Okay, han smider sig bare ned ham her. Hold da op. Lacazette ligger den lige af til Dembélé. Han kan så ikke rigtig sparke ud fra. Det kan Lukas til gengæld heller ikke. Ah, come on, Gerard. Vi skal i hvert fald ikke lade Gerard komme til skud. Så har vi først et problem, hallo? Okay, nej, han står helt stille, og vi fik ikke bolden. What is this? Ja, så mangler vi bare spilmuligheder, der kommer ind. Det er helt ude, hold da op. Okay, så ikke en bold, han får. Sanne, lad os lige prøve lidt lækkerier. Bum, bum, ikke dårligt. Lige rundt om der, og det var ikke meningen. Ah, vi satser, og det er skidt. Robertson, fuck, han er hurtig. Sikke en redning. Nej, hvad laver jeg? Kom væk med bolden, please. Vanvittig redning af Ederson. Fint spillet her, Lukas. Ah, jeg mangler lidt flere spilmuligheder. What? Aubameyang. Vi prøver at chip den. Og målmanden tager den alligevel. Vi får den igen. Aubameyang. Come on. Ja, tak. 1-0 til os. Aubameyang, som man vil sige, hvis man var troops. Eller Matt, der prøvede efter dine troops. What a goal. Prøv først at chip den. Sker ikke. Og bare ingen han sagde, what the fuck it. Lad os bare lige lave sådan en kølig yderside afslutning. Og så går den i mål. Ja tak. 1-0 til halvlejen. Jeg vil sige, det kører sgu okay indtil videre. Vi har haft nogle chancer, vi har budt på. Det har han selvfølgelig også. Men jeg havde forventet meget ringere resultat indtil videre. Oj, han booster op der. Det skal vi udnytte. Sané, han er lynende hurtig. Men det er hans forsvarsspil åbenbart. Altså, oj, den her Nielsen kom. Sané ind i banen. Jeg prøver at lade en finte, men han laver han ikke. Det er lige meget, vi skyder bare alligevel. Og vi skruer ikke. Sané, du er løbet. Oj, han ser ham slet ikke. Sané, han flyver bare forbi som lynet. Og han ser heller ikke. Den så han så. Shit, men han... Hvad? What? Dommer? Ja tak, siger jeg nu. Jeg kan ikke finde noget at spare. Oh, så vi vandt lige. Kan I huske, hvordan holdet, som vi mødte, så ud? Kan I huske, hvor lang tid siden, da jeg spillede FIFA? Og Tobias, kan I huske, hvor generelt shit, jeg faktisk bare er til FIFA? Altså, come on. Men hey, okay, det handler også om at være den gode vinder. Jeg er ydmyg, selv i sejr, og selvfølgelig respekt til min modstander for trods alt at gjorde det bedste, han kunne. Ikke så meget at komme efter det her. Nogle gange, så har man bare en dårlig dag, men jeg er ydmyg. 12 seconds later. Wow, what a noob. Well, hey, Foot Champions points, fordi jeg kommer helt sikkert til at spille Foot Champions. Well, det var noget af en oplevelse. Jeg har ikke regnet med, at det skulle være så sjovt at komme tilbage til FIFA igen. Og det ser jeg nu. Og så når jeg får spillet et par kampe mere, og sådan, du ved, igen finder mit niveau, som, I ved, sådan helt hernede, altså jeg kan ikke engang vise det på kameraet, finder mit niveau, sådan, vi snakker hernede, så bliver jeg træt af det igen, og afstiller jeg spillet, og stopper på YouTube igen. Men hey, for real, det var faktisk utrolig sjovt at lave, og jeg vil lyve, hvis jeg sagde, at jeg ikke havde savnet at lave YouTube. Det har jeg, altså, sådan jeg siger jo hver gang, ikke? Og jeg laver det lidt, og så finder jeg ud af, okay, det er faktisk ikke sjovt at spille FIFA og lave videoer med det, fordi det er ikke sjovt at lave videoer med et spil, du ikke spiller. Ikke kan lide at spille i hvert fald. Og du ved, så ender vi der igen,
hvor så stopper jeg på YouTube, og så kommer jeg til at savne det og starter på FIFA igen. Det er egentlig bare den samme cykel, der kører igen og igen og igen. Men det er bare svært at give afkald fuldstændig på, desværre. Så ja, jeg håber egentlig, det var noget, I kunne lide. Det er lidt anderledes, I ved. Det er ikke bare sådan en standard video, jeg lavede, hvor I ved, man laver en serie med et fast mål. Det her er egentlig bare mig, der lige vendte tilbage til FIFA for at se, hvad der var at komme efter. Og det viser sig, der var en hel del. Men jeg kunne godt tænke mig at prøve at lave nogle mere sådan, lad os bare sige nogle frie videoer. Fordi det der med serier og sådan noget, det kører jeg død i. Hvor man egentlig bare siger, hvad er der at lave i FIFA i dag? Der er det her, okay, så laver vi det her, og så laver vi en video ud af det. Og ser om det er sjovt, og hvis det ikke er sjovt, så lader man være med at lave videoen selvfølgelig. Jeg tror at det der med, at det bliver sådan en for fast ting, hvor jeg har nogle faste serier, jeg skal køre. Selvfølgelig er det okay at køre serier, og det vil jeg sikkert også give et forsøg. Men det der med, at det er absolut det, der skal bære din kanal, det har jeg sgu lidt svært ved. Så der er jeg stor fan af for eksempel det, JK han har, hvad kan man sige, lavet med sin kanal. Fordi han er også gået fra de der faste serier til, hvor han faktisk bare nu laver lidt forskellige videoer her og der. Det er jeg sgu egentlig stor fan af. Så ja, lad mig endelig høre, om det er noget, I nød at se det her, og hvis jeg skal lave mere af det, fordi så vil jeg gerne prøve at give det et forsøg. Eventuelt, hvis I har nogle idéer, så smid den ind i kommentaren. Jeg kan se, der er et ugentligt mål inde i Ultimate Team, hvor man skal simpelthen vinde kampe med et fuldt hold af keepers. Og jeg tænker, det kunne sgu egentlig være en meget sjov video at lave, så hvis det er noget, I vil se, så lad mig lige høre det. Men ja, udover det, så er der ikke andet at sige end tusind tak, fordi I simpelthen sammen virkelig til jer, der stadig lige tænker, vi skal lige se, hvad Krause han laver. Lad os lige gå ind og klikke på hans video. Det betyder faktisk sindssygt meget, så tusind tak for det. Det er jer, der er the real OG's. Hvis I nyder videoen og godt kunne tænke jer at se lidt mere af det, så glem endelig at gå ned og smid like på videoen. Og tryk selvfølgelig også lige på subscribe-knappen, hvis I endnu ikke har gjort det endnu. Eller hvis I har gjort det før, og I så har trykket abonner. Hvilket jeg har en fornemmelse af, at der er ret mange af jer, der har gjort. Hvilket også er helt okay. Altså, jeg vil også unsubscribe til en kanal, der ikke uploader videoer længere. Men ja, det vil betyde meget for mig, hvis I vil subscribe igen i hvert fald. Og så om 5 måneder, når jeg engang er stoppet igen, så er I selvfølgelig velkommen til at bare unsubscribe igen. Men for real. For 3., 4., 5. og sidste gang, tusind tak fordi, at I så med alle sammen. Jeg håber virkelig, at I nyder videoen, og jeg håber også virkelig, at I vil se frem til næste. Igen, hvis I nyder videoen, glem ikke lige at smide et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.